Tivoli og på RC. Så var der også min tur op i Torshammer. Get your hand off my penis! Om folk vil have billeder med mig på grund af mit skrig, eller fordi jeg laver YouTube, det ved jeg ikke lige helt. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lotte Christian, bringer en episode af kendte YouTuber-showet, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som I skal tage seriøst. Lige inden vi starter, så vil jeg gerne annoncere, at jeg har lavet en Discord-server til RC. Til jer, der ikke kender Discord, så er det bare en forbedret version af Skype. Der vil være et link til serveren ned i beskrivelsen. Håber virkelig, at I vil join serveren, hvor vi kan rigtig hygge snakke med hinanden. Og også hjælpe hinanden med at blive bedre YouTubere. Nå, lad os få showet i gang! Wow. I dag der har vi Astrid Olsen i studiet. Hvordan har du det, Astrid? Det lyder fedt. Du lyder virkelig som en, der har røget den fede. Det kunne jeg sgu godt lige bruge. Nej, altså, du lyder som en, der har røget den fede. Ikke at du skal have en. Altså, der er børn, der ser med på det her show for helvede. Du kan da ikke sidde der og lave videoer om hash. Jeg ved godt, det er sådan en rigtig gammel slags YouTube-video. Det har da forhåbentlig aldrig været en trend at lave videoer om hash. Jeg er altså virkelig bekymret for de forbrug af hash, Astrid. Altså, hvor ligger hash inde på din prioriteringsliste? Nummer 1 på fucking listen. Åh, gud. Og hvordan får du råd til at købe det? Altså, jeg nægter at tro, at der er et firma, der vil sponsorere det til dig. Det her er sponsoreret. Jeg har fået det som gave. Seriøst? Er der virkelig et firma, der har doneret dig hash? What the fuck? Jeg er bare blevet kæmpe fed. Okay, Astrid, hvad med at vi finder nogle andre slags videoer, du kan lave fremover? Og I fatter slet ikke sådan, hvor hyggeligt det er. Astrid, jeg ved godt, det er pisse hyggeligt at ryge den fede, okay? Men jeg har et godt ryg, der skal vedligeholdes. Det er sådan en mega fed måde at gemme minder på. Når du ryger hash, kan du knap nok huske noget bagefter. Jeg synes, det er så latterligt varmt i Danmark. Jeg fatter det ikke. Hvis nu dig og dine venner stoppede med at ryge i en rundkreds, ikke? Og så vil du ikke være så varm, vel? Læg nu hashen fra dig, og lad os finde et nyt produkt. Den her fra Nivea, jeg synes, den er sygt god, og den dufter rigtig, rigtig godt. Okay, for det første, jeg bad dig ikke om at finde nyt hashprodukt, vel? Og for det andet laver Nivea hashprodukter nu? Den lover op til 48 timers protection. What? Hvordan kan hash beskytte dig, når du ryger det? Jeg har så mange spørgsmål lige nu. Astrid, styrer du ikke en beauty-kanal egentlig? Altså, hvad er det lige, du anser hash som på din kanal? Et beauty-produkt. Et beauty-produkt. Okay. Det var et produkt, jeg prøvede, da jeg skulle være dommer til Danish Beauty Awards. Jamen, det gik da helt sikkert pishamrende godt med at dømme sig. Din kanal falder altså fra hinanden, hvis du fortsætter på den her måde, Astrid. Altså, før vi ved andet, så begynder du også at teste dildoer lige pludselig. Så jeg skal bare lige ind i butikken og prøve, hvilken størrelse jeg skal have. Astrid, nej. Det er lækkert. Jeg tror, jeg stopper episoden her. Jeg kan ikke huske, hvor dyr den var, men jeg skal selvfølgelig nok linke til den. Jamen, det er vi pisse ligeglade med. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød videoen. Hvis I gjorde, så husk, at I har smidt videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Der kan I følge mere på, hvad jeg laver i mit liv. Tusind tak for denne gang. For helvede! Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag. Yeah!